Hvad så der? Det er faktisk vores tredje klip, men okay. Hvad så? Vi keder os så røde meget. Jeg ved godt, hvad jeg skal lave. Og for at være helt ærlig, så er faktisk ingen lavet vores YouTube-kanal lige nu. Altså, lige nu. Ja, lige nu, i dag. Men ja, når, den her video er kommet ind, så har vi nok lavet den. Eller? Altså, vi prøver at gøre sådan, det er vores første klip. Og så skal vi... Vi vil gerne vide, I gerne se. Fordi... I kan bare sætte noget ind, for eksempel... Ikke sådan noget, hvor vi bare ligger på hospitalet efter 3 uger. For eksempel, I kan ikke bare skrive... Prøv lige... Kør lige ud på vejen og blive kørt ned af en monster truck. Ikke sådan noget. For eksempel måske Sepp, han kører mit ben over med cyklen eller sådan noget. Eller kører min hånd over. Er det jo den fil, ikke? Ja. Men altså, jeg prøver lige at være med penge. Men ja, vi vil gerne vide, hvad I kan se, fordi... Vi keder os. Vi keder os. Og vi er sikre. Vi kan godt lide at lave sådan nogle sikre ting. Som Geil, der er med Geilart. Han burde lige virkelig se. Han er fucking nice. Vi sætter et link ind til hans kanal. Og så er der nogen, som vi virkelig skal se. Vi har 3 indtil videre, og det er Snail, Kangaroo, Pac-Man og... Pac-Man og Mario. Ja, vi har så 4. Ja, men den burde I kan se. Vi laver et link til hans kanal. Og han spiller faktisk også fodbold. Hvis vi nu skriver Remy Gallard fodbold, så kommer der nogle syge klip frem. Han er sygt pisse sindssygt. Han kan sådan... Om sådan en lille dås, ikke, ved at skyde den på banden og sådan noget for sygt lang afstand. Ja. Lige meget. Det er op til jeres valg. Nok om det med Galard. Vi er store fan af ham, vil vi bare sige. Så. Vi har tænkt os at lave sådan nogle Galard-klip. Galard-klip. Sepp og Lino i Galard-stil. Ja. Bare ikke sådan noget, som alle har lagt ud, som så pløk. Din kammerat med en bold, mens jeg cykler, og når det er stil. Man kan godt lave car crash og sådan noget. Vi har faktisk allerede optaget nogen. Eller bil crash, undskyld. Bil crash, cykel crash. Ja, lige også der. Men det er bike crash. Hvad? Vi vil også bare sige, at I gør... Det er nogle sindssyge ting. Nej, nej. Jeg ved ikke, hvis jeg lige nu har sagt det. Ja, men altså, I kan sætte nogle link ind, og vi vil blive rigtig glade. I kan like vores video, subscribe og det hele. Ja. Også. Ja. Hvad kan vi egentlig godt sige? Hvad er det vildeste, som vi vil gøre? Det er nok... Køre en mand ned på en cykel. Med en cykel. Den mand så var en af os 2. Men nej, det skulle da bare en fremmed. Har du virkelig tænkt at køre fremmed over min cykel? Det kunne vi da godt finde på. Vi har lige kørt ind i V-centeret, men... Stadigvæk. Okay. Vi har lige kørt gennem V-centeret, bare sådan, I ved det. Med cykler? Vi slettede videoen, fordi den var sådan ret new. Sådan... Newber. Ej. Newber. Vi kan altså også finde på at... Kør ind foran en vej og stå og danse, måske. Ja, det kan vi godt. Altså, hvis I kender os, er nok nogle af vores venner. Hvis I ser den her video. Ja, vi er nok vist nogle af vores venner, som så også har subscribers, som vi nok måske også vil se her. Men, ja. Hvad man skal være nødt til. Ja, bare, vi kan lige, jeg ved i hvert fald en af mine venner, der hedder Kasper. Han har en kanal, han hedder Kasper, det er K4SP3. Du var, undskyld. Det er Kasper, kender jeg godt det der, hvis man sætter, i stedet for A, ikke, så sætter man 4 ind. Og så for 3, så sætter man 1 ind. Okay, måske I ikke gør det. Ved du hvad, vi gør det bare lidt helt nemmere for jer. Vi sætter en link ind til alle vores venner. Og så forhåbentlig sætter de også en link ind til os. I kan sagtens også finde os på Facebook. Vi kan sætte også et link ind til vores Facebook. Altså det her, vi også have sådan en hel softbox, ikke? Eller hvad den hedder. Hele boksen fuld med links, så alt muligt. Vi skal nok skrive, hvad linken er til. Men, ja.
Vi har ikke fået lavet en fanpage endnu. Vi ved ikke, hvad de laver. Det var en af mine venner, Peter, som højst sikkert også kommer til at være med i det her. Ja, han hedder Peter Bo Madsen. Skrøder Madsen. Men han Hva? Kommer godt til lige meget. Skrøder Madsen. Han kunne bare ikke i dag finde på et eller andet familie. Et eller andet lort, mand. Men han er ret nederen. Nej, han er så nice. Ja. Yeah. Lige meget. Ja, han ved måske ikke, hvordan man laver en funpage. Ja, eller en af hans venner, som hedder Jens. Han laver en hjemmeside. Ja, han kan finde ud af det der med elektronik og i computer og alt det der. Så lige meget, nu går vi ind i det der. Om i ryg. Men det kan han altså godt. Bare lige for at sige det. Så vi laver også en hjemmeside, og vi sætter en link ind til det. Jamen, det har vi ikke nok. Det laver jeg faktisk om lang tid. Ja. Men altså, det er jo bare lige for at vise jer, hvem vi er. Hvad vi godt kan lave. Faktisk simpelthen interesserer vi os også for fodbold. Ja, ja. Hvis I vil lære nogle tricks eller et eller andet, så kan I også bare... Ja, jeg ved ikke lige, hvordan vi lærer os tricks. Nej, lær dem tricks. Lige meget. lige meget. Bare se det her. Se hos andre. Tak. Og det er måske alt for nu. Bare sæt ses. Please sæt det, hvad jeg gerne vil se. Det er sådan det eneste, vi vil bede om. Ja. Og se de andre, men... Det skal bare ikke være sådan noget, som er blevet lavet mange gange. Noget nyt! Det skal være noget nyt og noget frisk, som kører hinanden over. Ses! Biatch!